opfordring om at rejse sig. Det er sådan, at vi jo desværre her i torsdag mistede en og hendes egen danske rekord lyder på 37 kilo. Så værsgo til dig, Freja. Spændende skal du og følge dig. Her er det første løb. Lisa Jørgensen, Ekogota, holder sig klar. Og luft det. Masser af power. Kom så. Spænd. Sådan skal det være. Og det var en samtidig af dansk rekord. Godkendt 3-0. Og det er et forsøg på en ny personrekord her i hendes allerførste forsøg. Hidtil har den været på 36 kg. Og en ny personrekord. Godkendt 2-1. Det er rigtig højt. Nu skal vi se dagens første danske rekord. 38 kg. Brystet på helt stive arme. Helt op til brystet. Kom så. Luft. Spænd. Hold det. Sådan der. Godt. Og vi har godkendt 3-0. Det er flot. Sara Larsen holder sig klar. Endnu en personrekord. Der var masser af styrke og masser af overskud i det. Ja, så er hun klar. Jessie Sara Larsen, den danske rekordholder i 58 kg klassen, går ind her med 46 kg i hendes første forsøg. Og meget overskud. 47 kg, Victoria Olsen, 2 kg under den danske rekord. Masser af bryst på. Masser af hiv. Spænd. Det er godt. Masser af overskud. Og godkendt 3-0. 47 kg skal vi have til Jessie Sara Larsen. 50 kg. Andet forsøg. Victoria Olsen holder sig klar. Til kroppen, så arbejder du under. Ind og spænder op og sammen. Spænd op! Flot, det der. Det er en stor hånd. Det er et forsøg. Ungdomsrekord til Victoria. Spænd! Hold da hånden! Kæmpe. Ej, hvor er det. Det er stort til noget af godkendt 3-0. Dansk ungdomsrekord. 51. Godt en måned siden, at Jessie satte den nuværende dansk rekord på 51 kg. Ordentlig afspænding, og så arbejder du under den. Det er ved med at arbejde. Luft. Spænd. Første forsøg 55 kg. Sæt ikke skrop. Spænd. Sådan der. Det er perfekt første løb. Kan vi lige svømme op det? Ordentlig start. Spænde. Ja.
til Line Jacobsen i hendes alle forsøg. Lige op. Og spænd op. Kæmper dig, hvor du kan ned i båden. Kom så! Ja. Hold den. Ja, det er så godt! Spændende. Ja, det er godt. Sådan. Gå med 3. Lige over med de bedste. Mål snart. Spændende. Kom op! Ja, det er godt. Sådan skal det bare være godkendt. Karina Hauge, 67 kilo, første forsøg. Op til hoften. På armene med, Karina. Midt på foden. Fedt. Sådan der. Ja, hold den. Og her er der også en masse stor op på vej ind til start i forsøget på den personrekord. Så godt fat, Karina. Op og vand. Midt på foden. Helt op. Fedt. Ja, det er Ja, var det godt. Og masser af overskud i løftet. Så er det 3-0-stil. Klar på vej ind til kampen. Ny personrekord til hende. Det var godt fat, Karina. Så. Ordentligt spil. Midt på foden. Helt op. Fedt. Og det er så en ny personrekord. Det stopperne siger godkendt, og det gør de. Freja Åke Rosendahl. Masser af bryst på. Op. Godt. Ro på. Hold det. Sådan der. Og rigtig godt teknisk løft her Freja. Hvad skal vi have med? Og så Freja. Ny dansk ungdomsrekord. Værsgo, Freja Åke. I starten. Masser af luft ind. Der. Sådan der. Godt. Og så helt stille med skuldrene. Hold den. Sådan der. Bedre kan det ikke være. Det er ret smart og ramt. Og det er virkelig imponerende, det er. Kom så, Freja. Nu skal der kæmpes. Op og hiv den højt. Brystet på. Og luft. Sådan der. Det er godt. Så skal der hoppe og under. Hold den. Sådan der. Flot løftet. Og dommerne var ikke helt tilfreds, kan se. Starten på 54 kilo. 15 år gammel. Victoria Åke Rosendahl. Sådan der. Rolig. På med armene. Hold den. Kom igen. Ultra Prøv at se. tæt på. Op på tåen. Rigtig der, hvor du glider. Ny dansk ungdomsrekord i 2 kampe. Sådan der. Og husk det så. Lige op. Hold den. Sådan der. Godt. Sådan. Godkendt 3-0. Jørgensen, A.K. Gota. Det er første forsøg til Lisa.
Og det er faktisk også en ny personrekord, som starter ud med den hidtil bedste registrerede 53 kilo. Kom så. Kom så lige. Godt. Alt hvad du har, så stræk jer. Hold. Yes, det er flot. Så let kan det gøre skud på 2 gange. De ene står op på vejen ind til stangen. De 2 rundesultater. 56 kilo og 7 på kilo. Ny dansk 2 gangs rekord. Godt, det der. Så tryk med benene og så hurtigt rundt. Luft. Spænd. Sådan der. Det er en rigtig diktion her. Så skal det klar til at sætte endnu en dansk rekord. Ja, det er så en personrekord i hvert fald. Kom op. Alt hvad du har. Stræk jer. Kom så. Ja! Det er flot, det der. Det er godt kæmpe. Ny personrekord. Lige meget. Det her er et endnu forsøg på ny personrekord til Lisa Jørgensen. 62 kilo. Jessie Sarah Larsen holder sig klar. Kom op. Ja, det er så. Alt hvad du har med det afsat. Tryk jer. Stræk den. Ja! Hold det! Værsgo til dig, Jessie, og selv indehaver af den danske ungdomsrekord, som lyder på 67 kilo i den vægtklasse. Op og lov, og så ind og spænde op. Kom op. Så, luft. Hele foden. Spænde. Ja. Kom så, Jessie. Bliv fremme, og så ind og spænde op. Og så tæt. Ikke sæt tilbage. Bliv fremme. Og spænd op. Kom op. Sådan der. Luft. Hele foden, og så lige ned og lige op. Det var synd. Den så ikke så ultra tung ud i vendingen. En dansk rekord, vi skal se ud, men det er der under langt, det er bare 1 kilo under. Værsgo til dig, Jessie Sarah Larsen. Bliv fremme med løfter, og så ind og spænde op. Kom så. Der er der bestemmer. Ind og spænde op. Kom. Luft. Hele foden, og så lige ned. Helt igen. Spænd op. Det er flot. Det er flot købt. Lise Mogensen, 67 kilo i hendes første forsøg. Ikke svimmer, bare sådan. Så Lise. Kom op. Ja. Der var masser af overskud i det løft. Der er vi nok kommet Lise Mogensen i 99. 71 kilo. Kom op. Ordentlig position. Yes. Og øvelsen er godkendt. 3-0. Hun har før løftet denne vægt, men altså ikke i denne vægtklasse. Så værsgo til dig. Kom så, Line. Rundt med alle bunden og spænd op. Kom op. Det er så flot, det der. Hurtigt. Lige op. Hold den. Det er godt, det der lige. Hold den. Det var så flot kæmpet. Og øvelsen er godkendt 2-1. Ny dansk juniorrekord. Vi vil med arbejde. Kom op. Helt op. Op med skuldrene, Lise. Ej, det var synd. Kasseret 3-0. I støttingen fik jeg da sagt, at det var den første danske rekord i det her for Sarah Larsen. Kom så, Line. Godt.
Luft. Masser af luft. Spænd op. Kom op. Spænder du kraftedeme ikke op på den der. Og Stam, giv en en stor hånd. 78 kilo, 3 skifter på stød. Ny dansk rekord i stød og 2 gange. Lige op mod navlen. Kom så. Op og hiv højt og spænd op. Sådan der. Godt. Rolig. Og så lige op. Trykker de ben. Kom så! Kom så! Hold den. Det er Karina, og hun har jo altså også været på olien i dag, må vi nok sige. Masser af spænd, Karina. Hurtigt rundt med armene. Kom så. På plads. Kom op. Godt. Lidt balance, Karina. Op med brystet. Helt op. Andet forsøg. 83. Roligt med, Karina. Masser af spænd. Kom op. Op med brystet. Roligt med, Karina. Helt op. Bæk. Så er det ikke for os. Kom så. Kom du. Så med den der. Kom så! Find ordentligt spænd, inden du starter, Karina. Ordentligt spænd. Rundt. Kom op. Kom så! Find balancen, Karina. Afsæt, og så ned og spænd. Spænd. Hold den. Ej, det var så ultra tæt på. Ja. Så er jeg klar til at tage et forsøg. Kurt Borgelsen her fra den arrangerende klub. Jeg går Bota i hans forsøg. Bare trykker skadetur. Ja! Jeg vil ikke sige andet, end i hvert fald er meget eksklusivt og meget vigtigt at belønne. Og den bliver altså godkendt. Klub rekord fra den 12. november 2011. Kurt Borgelsen, AK Bota. Brug de benkur, kom opad med den. Kom nu. Det var, ja. Placerer 3-0. Værsgo til dig, Morten. Det var spændt op. Helt op. Og det er jeg. Ja, det er så kun den 3-0. Nej, lidt. Først der går jeg. Så spænder vi op. Hurtigt rundt. Ja, godt det der. Sådan skal det meget være. Jeg tror også træner meget. Spænder helt op. Helt op rundt. Kom så. Og den. Smuk det der. Og Olsen blev godkendt til 3. Kom nu, det er dit job, Jacob. Ja, den er let. Hold den. Så holder jeg det godt.
Øverste rød med 3-0. Kom nu, Jacob. Nemlig. Super flot. Rød med 3-0. På det første, der var 69, der var 900, går med her og trækker 60 kilo i dit tredje og sidste forsøg. Kom så, Tinsek. Kom. Dit job, Jacob. Hvad? Det var så ultra tæt på. Det var, ja, det fortjener en høj kilo. Første forsøg. Masser af overskud i det. Og dommerne siger udgivet 3-0. Frem med løftet, og så arbejde opad. Vi kan sige rigtig meget om, at Blok skal gøre det i dag, fordi det er der alle mulige grund til. 16 år gammel, Christian var i dag. Det er Oba, der rammer, og det lyder på 80 kilo. Ja. Frem og så arbejde ordentligt opad. Kom så. Ordentligt op. Ja, vi imponerede både på altså forsigtigt på 75 kilo, og Oba, der rammer. Og så klar. Kom så, Claus. Desværre, på 56 kilo plads, der 80, og slog Filippines rekord. Rigtig flot. Så værsgo til dig, Oba, der rammer. Frem og så arbejde derunder. Ordentligt op og arbejde. Den op. Og det er altså en imponerende vægt. Så er vi klar nu med de 77 kilo, Claus Sandberg. Kom så. Den skal med, Claus. Sådan skal det skæres. Skål med 3-0. Værsgo til dig, David Jensen. Kom så, David. Lige op er der. Masser af bryst på. Stive arme. Spænd. Sådan kan det over. Skål med 3-0. Kom så, David. Her er en stor. David Jensen er 17 år gammel. Sidste år som ungdomsløfter. Kom så, David. Brystet på. Stive arme hele vejen. Hold den, hold den.
VM 2012. Kom så, David. Han går ind her med den vægt, som han vil dansk venstre på 82. 4-3. Godt spil, David. Helt op i hoften afslut. Op! Spænd! Masser af overskud, det er løbet til David. Kom så med Markus. Kom så. Knæene tilbage, lige op. Op! Jo! Okay, 3-0. Claus Halmark, Ego Krøster. Claus, den skal med. Løb igennem. Ja. Øvelse passerer 3-0, men den så ikke ud, det var 2. Kom så, David. Ny personrekord for Husk nu, lige op er der. Kom så. Lige op. Roligt. Og så fuld skrue op i hoften. Brystmål, stive arme. Lige op. Spænd. Hold det. Sådan der. Ja, så skal vi så se 85 kilo til David Harman. Nu skal han med. Ny personrekord for hans vedkommende. Fik det rigtig spændt, David. Så skal du op på hoften og afslutte. Kom så. Helt op. Hold det. Godt. Ny personrekord! Jeg tror, er klar til støtte. Så 87 kilo til dig, Markus Sarajma Madsen. Kom så, Markus. Kom så. Forsøg på ny personrekord for hans vedkommende også. Hans hidtil er 86 kilo. Kom så. Knæene tilbage, Markus. Op. Utrolig eksplosivt, og dommerne selvfølgelig 3-0. 87 kilo, vi er i 69 kilos klassen. Det er tredje og sidste forsøg, David Harman. Kom så, David. Kom så. Du spænd rigtigt. Og så skal du helt op og afslutte. Helt op. Hold den. Den er ikke for rækkevidde. Ingen panik, det er absolut ikke. Flot med en personrekord. Kom så, Markus. Ligesom før. Knæene tilbage. Lige op med det. Kom så. Det var ultra tæt på, mand. Godt. Dansk veteranmester. Yes, sådan skal det bare skæres. Kun den 3-0. Ja, det er imponerende på 82 år. Tredje og sidste forsøg. Morten Mathias Trinesen holder sig klar. Hele vejen.
op. Ja, bedre kan ikke være, og dommerne siger også, at godkendt 50 kilo. Det er første forsøg. Spil helt op. Så helt foden og så tryk. Ordentligt. Tryk det op. Godt med ord. Det er købt. Godkendt 3-0. 59 gears bedste sted. 62 kilo. God vending og tryk kontra. Spil op. Kom op! Luft ind, og så lige ned og lige op. Tryk helt igennem. Hold det! Ja, det er Det er godt bæltet, det kan man kun sige. Super flot bæltet er skal du lykkes ham at få det med til Slagelse her i dag. Det går til Svendstadsstævne 2012. god vending og tryk kontra. Spil helt op. Kom så. Fuld afspænding på. Kom op! Godt det der. Tryk luft ind. Tryk lige ned og lige op. Tryk helt igennem. Hold det! Inde. Ja! Det var altså imponerende. Jeg tror ikke, der var mange. Jakob Gillesberg, AK Gota. Kom så, Jakob. Ikke spilletiden. Ja, let vind. Kom så. Fint op. Tak. Sådan, det var han gået. Skud af jeres spiller. Jakob Gillesberg. Ja, kom nu, Jakob. Den er der. Vi ved. Tak skal du have, du. Ja, hold den nu. Og nu vil vi op i Lidt første. Så. Frem og så op og så. Ja. Ja, kom så. Kom så. Frem og. Så. Ind bag øret. Og Øster godkendt 3-0. Ja, 77 kilometer. 26 år gammel. Og så Jakob. Kom nu, tændstik. Nemlig. Ja, det med den. Op og lås de arme nu. Ja. Så, den skal det være. Og det var altså bare. Christian Fredag skal vi se nu. Hvad skal være personlig rekord i det? Træk, når du går ind i stød og starter på 78 kilo. Værsgo til dig, Christian. 2 kilo under hans hidtil bedste. Så lige op, Holger. Og Øster på godkendt 2. Og han er klar nu med de 81 kilo over der lange. Så. Lige frem og så op med det samme. Kom så. Op og op. Ind bag ørerne. Teknisk, rigtig perfekt løft, rigtig godt løft, godkendt 3-0. Kom, Christian. Vis sit ven. Meget. Ja, det er godt. Så lige op. Så er du her. Tryk igen.
Schüler, og det vil sige, at han er en af Europas bedste i den gruppe. Så stor tillykke til dig, og held og lykke med det her løft, 85 kilo, tredje og sidste forsøg. Kom så. Rammer så op med det samme. Se frem. Kom så. Luft og så ind bag øren. Som en udgangspunkt bare sådan en parentes bemærket, 100 kilo, første forsøg, tangering af personrekord. Kom så, Claus. Let. Fuld smag. Det var sådan, det er Bøffelds 3 ud. Elens 103 kilo, første forsøg. David Havmann holder sig klar. Kom så. Hvor er den færdig? Udmærket godt. Luk lige op. Jørgen overskud, og så Roland Wiesing, han springer sig i lidt, og det er det eneste af vejen, som jo ikke tager så lang tid. Det skal sgu. Værsgo til dig, David Havmann. Kom så. Du skal rundt, og du skal helt ned. Kom op. Sådan der. Så find ordentligt spænd, David, og hold det. Spænd. Spænd. Ja, det er fint. Okay, men det gør også kun til 3 ud. Spænd igen. Claus Albach, ny personrekord, 105 kilo, andet forsøg. Claus. Et. Vi får den. Nå, Claus. Fuld plads. Tryk op. Ja, det husker jeg ikke. Ny personrekord. Hvad skal ellers være ny personrekord? 107 kilo, som du altså også har ny personrekord i togkamp. Koncentrer dig. Bliv frem over starten. Kom så, David. Op og hiv den færdig. Kom så, David. Kom nu. Lige op. Altså ultra tæt på. Det er godt, du har forsøg. Der får du ingen tvivl om det. Den kan... Kom så, David. Kom så, David. Kom så. Kom så. Kom så. Stiv arm, bryst på, lige op. David. Kom så. Sådan der, ro på. Så det lige op, David. Kom så. Der stævnet. Værsgo til dig. David Havmann, 107 kilo. Det er kilo mere, end han blev dansk mester på. Så er du godt fat, David. Rundt og helt ned. Kom så, David. Kom nu. Videre, kom. Ja, det er godt. Ja, men det. Masser af spænd. Og så trykker du helt op. Spænd. Og det er personrekord, det der. Og det siger dommerne, at det er OK. Ny personrekord. Claus Albachen, AK Ultra, 110 kilo. Claus. Claus.
godt forsøg, du har lavet til det her. Så en havmand, god personlig rekord. I stød og i 2 gange. Kom så, David. Den tager du godt fat, David. Den skal med fra gulvet. Med fra gulvet. Rundt med alvorene, David. Kom op, kom op! Op med brystet, David, og tryk helt op! Helt op! Hold af! Hold af! Det er du stående, David! Ja, det er så godt! Sådan skal det være. Rundt til 3-0. Tillykke med det. 117 kilo. Læne tilbage, spænd op. Ja, tak. Markus, træk vejret. Ud med fødderne. Sådan skal det være. Rundt til 3-0. Det var en ny person. Kom så, Markus. Kom så, Markus. Kom så. Kom så. Kom så, Markus. Ligesom før. Den er nem. Læne tilbage, spænd op. Træk vejret. Fødderne ud af. Kom så. Hold det! Hold det! Ja, det er godt. Kom så, Markus. Ja, sådan der. Spænd op, læne tilbage. Op, det der. Træk vejret, træk vejret. Fødderne ud af. Kom så, tryk. Se den glade ud. Jeg vil gerne have et skål.